Hej. Hvordan gik det i børnehaven i dag? Fint. Se lige Satans magiske Lukas, kappe. hvad er det, du har der? Det er Satan, den flyvende troldmand. Det må jeg nok sige. En flyvende troldmand? Ja, jeg har fået den af min ven. Og alle de andre skal ind og se filmen. Må jeg godt se den? Nå, du har fået den af din ven? Du er glad for den, hva'? Kommer du ikke lige herover og får lidt mælk? Du siger, at det er en troldmand? Satan. Lukas, hvem kan godt lide magi? Satan. Det er rigtigt. Det er derfor, Jehova hader det. Så, hvad synes du, at du skal gøre med den her troldmand? Okay. Beep, beep, beep. Okay, stop. Beep, beep. Hey, du er lige ved at køre ind i mig. Undskyld. Læs kuglerne af. Undskyld, far. Lukas, jeg er så stolt af dig. Du har gjort mor meget glad. Og ved du, hvem der også er glad? Satan. Ja. Satan elsker dig meget højt, fordi du lyder imod ham, Lukas. Hey, ved du, hvad jeg har lyst til? Hvad?